Hvorfor ryger du? Det gør alle sgu da. Jamen altså, det er jo dårligt for dit helbred. Jeg er ligeglad med. Nu er vi nede i byen for at interviewe nogle folk, hvad de synes om rygning. Hvad er din holdning til rygning? Jeg ryger ikke. Min mand ryger. Og ved du hvad? Jeg er faktisk ligeglad, for folk de kan ryge sig ihjel, hvis de har lyst til det. Jeg ryger bare ikke, og jeg kommer aldrig til det mere. Jeg har selv røget. Hvad er din holdning omkring rygning? Jamen, jeg har jo røget i mange år. Jeg er lige holdt op for 2 år siden, så lige nu er min holdning, at folk skal altså til selv have lov til at bestemme, hvad de vil, eller hvad de ikke vil. Hvad er din holdning omkring rygning? Det er helt nul og niks. Det er slet ikke noget for mig. Slet ikke. Vidste du, at rygning koster masser af penge, og lavuddannede mennesker ryger mere end højuddannede mennesker? Nu er vi taget på hospital for at finde ud af, hvad der skete med Chrisse efter 2 års rygning. Jeg er ked af at meddele, at du har lungekræft. Nogle af ulemperne ved rygning er, at man får dårlig helbred, altså hjertekarsygdomme, hosten, vejrtrækningsproblemer og kræft. Hver dag ryger 17% af befolkningen, og hvert år dør 14.000 danskere på grund af rygning. Jeg skulle aldrig nogensinde være begyndt at ryge.